VBAI Voice, a tool for automatically creating audio quickly and easily. VBAI Voice has 4 Danish voices. Here is our quick demo. Hej, jeg er Abelona. Fra omkring år 800 efter Kristus til det 11. århundrede forlod et stort antal skandinaver deres hjemland for at søge lykken andetsteds. Disse søfarende krigere, som kollektivt er kendt som vikinger eller nordmænd, begyndte med at plyndre kystnære steder, især ubeskyttede klostre, i de britiske øer. Over de næste 3 århundreder ville de sætte deres præg som pirater, røvere, handelsmænd og bosættere på meget af Storbritannien og det europæiske kontinent, samt dele af det moderne Rusland, Island, Grønland og Newfoundland. Hej, jeg er Andrea. Vikingernes hære var aktive på det europæiske kontinent igennem hele det 9. århundrede, hærgede Nantes på den franske kyst. I 842 angreb fjerne byer inde i landet som Paris, Limoges, Orleans, Tours og Nimes. Hej, jeg er Aren. I 844 angreb vikingerne Sevilla, som dengang var under arabisk kontrol. I 859 plyndrede de Pisa, selvom en arabisk flåde angreb dem på vejen tilbage mod nord. I 911 tildelte vestfrankernes konge Rouen og det omkringliggende territorium ifølge en traktat til en vikingeleder ved navn Rollo som gengæld for at han afstod fra at tillade andre plyndringstogter op af Seinen. Dette område i det nordlige Frankrig er i dag kendt som Normandiet, eller landet for folk fra nord. Hej, jeg er Agneta. I det 9. århundrede begyndte skandinaverne, hovedsageligt nordmænd, at invadere Island, en ø i det nordlige Atlanterhav, hvor der endnu ikke var store bosættelser. Ved slutningen af det 10. århundrede bevægede nogle vikinger, herunder den berømte Erik den Røde, sig endnu længere mod vest til Grønland. To create voice for your videos with over 50 languages and 200 voices, check out vb.vn today.